Hej, AHK. Jeg hedder Morten, og jeg har lavet den her lille film til jeres optagelsesprøve. Så enjoy! København, du er kun alt jeg har. Når dine tusind øjne lukker ind, og mørket maler dig uendelig. Og dine døtre, de vil mig intet godt. Og dine øjne lyser mig ind. Lad os begynde fra begyndelsen. Jeg blev født den 3. februar 1991 på Holstebro Hospital. Da jeg blev født, så tog min mor, Birte, min far, Karl Anders, mig hjem til min søster, Birgitte, i Lemvig. Her boede jeg så indtil jeg tog på efterskole. Det gør jeg i 2 år på Hartsyssel Efterskole, hvorefter jeg tog min HTX, og så tog på højskole i 2 år. Først så tog jeg på Egmont Højskolen, hvor jeg både arbejdede som handicaphjælper og var som elev. Det betyder, at jeg tjente til mit ophold ved at passe Jørgen, som er en af de mest herlige mennesker i hele verden. Så det har jeg været rigtig glad for. Jeg har også gået på Odder Højskole, hvor jeg har haft filmlinjen, som har givet mig de her muligheder for at lave den her film. Hvor jeg også kom til at gå med en masse københavner. Og så tænkte jeg, what the fuck? Lad os prøve. Og så bestemte jeg mig for at flytte til København. Jeg er en fin fyr. Jeg har humør, og jeg har humor. Jeg synes, det er totalt fedt at være social sammen med andre og dele et fællesskab om noget, som at feste eller bo sammen eller noget. Jeg kan godt lide at feste. Jeg kan godt lide at drikke mig en ordentlig brænder på og danse og være fjollet og bare have det skide sjovt. Jeg er også lidt af en computernørd, hvilket nok er derfor, jeg går på DTU. Jeg er også en løber. Jeg bruger rigtig mange timer på at have mine løbesko på og løbe rundt. Lige nu der bruger jeg meget tid på at løbe rundt om Søerne, da det er egentlig få ruter, jeg kender, så jeg ikke bliver væk, når jeg er ude at løbe. Lige nu der bruger jeg meget min tid på at få nye venner og feste og tage rundt. Jeg er lige blevet frivillig i LGBT's café, så det håber jeg bliver rigtig fedt, at jeg kan møde nogle fede mennesker der. Og så håber jeg selvfølgelig også at komme ind på AHK, så jeg kan møde en masse fede mennesker der, og så bruger jeg selvfølgelig meget tid på DTU og være på fredagsbar og lave lektier sammen med alle de andre. Jeg vil rigtig gerne bo på kollegie. Især fordi, at jeg har gået på højskole og efterskole, og jeg kender miljøet, og jeg synes, det er så fedt at bo sammen med nogen, som unge og på ens egen alder, der gerne vil lave nogle sjove ting. Og jeg synes, det er et fedt koncept, det med at bo sammen med nogen og lave mad sammen, men også stadigvæk have muligheden for at kunne gå ind på sit eget værelse og lukke døren og være sig selv. Jeg vil gerne have andre venner end folk, der studerer på DTU og er ingeniørstuderende. For jeg kan godt lide at have forskellige mennesker, og mine venner skal ikke alle sammen være DTU'ere. Så jeg håber, at jeg kan komme ind på AHK og møde en masse forskellige anderledes mennesker. Lige nu der bor jeg sammen med Frank på 82 i en indre by, hvilket er super fedt. Til 4.000 kroner i måneden. Så plus buskortet, så bliver det en rimelig stor udgift, man får hver måned. Så det var super fedt at komme ind på AHK og gå cykle på DTU og bo lidt billigere. I skal vælge mig, fordi at jeg deltager aktivt i det sociale miljø, og jeg er rigtig frisk på, at der skal ske noget. Jeg kommer fra Vestjylland, så jeg kender ikke så mange mennesker, så det var super fedt at komme ind på jeres kollegie. Hey, vi ses.